I dag får vi besøg af Michael Kaarup Sørensen, som kommer for at give et musikalsk indslag. Michael har for kort tid siden vundet en pris til dansopshowet i Herning. Det skete i boksen under kategorien mig og min mentor. Men jeg vil gerne have Michael til at fortælle jer lidt om hans tid, fra han var helt ung og så opad. Men jeg synes, vi skal lige byde Michael velkommen til. Michael, det er dejligt, at du havde tid til at komme til Sønderborg. Selvfølgelig. Du bor ikke i Sønderborg nu. Nej. Du bor i Hjortkær, ja. Lidt herfra. Men du kender en del til Sønderborg. Det må man sige. Ja. Men allerførst kunne jeg godt tænke mig, hvis du kunne give os lige sådan et kort udpluk af det nummer, som du vandt mig og min mentor prisen med. Ja. Det er den pris, vi er ude her i stolen lige her. Ja, selvfølgelig. Er der noget specielt for den pris, det vil du lige sige inden? Nej, den er, jeg synes, det er en flot pris. Ja. En G-nøgle. Ja. Så jeg er super glad for den. Ja. Ved du, hvem der har lavet den og sådan noget? Det ved jeg faktisk ikke. Nå. Det får bare udleveret, så. Det står et langt sted, ja. Ja. Det gik okay. Så hurtigt med at få den udleveret, så. Ja. Jeg ved ikke, hvad står i bunden. Ja. Mads Sieler. Ja. Okay. Det kan bare se. Så vi ved jo. Jamen, hvis du kan det, jeg ved ikke, om du kan spille uden playback, og det er noget, jo. Det er jo fuldstændig live, det her. Ja. Du får ikke nogen hjælpemidler. Nej, det gør jeg ikke. Det, så jeg ved ikke, om du kan klare det, men... Det burde jeg da kunne. Hvad hedder det nummer, du vandt? Lige på det hedder, Jeg giver alt, hvad jeg har. Okay. Det lyder sådan her. Jeg ved, at alting kan ske, når jeg går efter lykke. Mit glas er fyldt, og jeg mærker vinden i ryggen. Min jord og himmel er et, hele verden er åben. Jeg tror på mig, tror på os, tror på alt, når jeg er sammen med dig. Så jeg giver alt, hvad jeg har, for endnu mere tilbage. Det var rigtig godt. Men inden vi nu snakker om danspop og danstop og alt det der fra den tid, og du var i boksen, ja. Så jeg godt tænke mig, at vi lige startede lidt længere tilbage, fordi du har næsten blevet født med musik. Jeg har i hvert fald hørt noget om, at du startede med nogle paptrummer eller et eller andet, da du var 4 år. Ja, det er rigtigt. Mm. Jeg var ikke så gammel, da jeg fik min første tromme. Jeg mener, jeg var 4 år. Ja. Og jeg fik den, fordi at jeg havde været med min moster og onkel på, de spillede i Sønderborggarden. Og så havde jeg fået lov til at komme med ned og høre dem øve, og jeg var fuldstændig grebet af de der trommer der. Jeg kan huske det, jamen jeg kan stadigvæk huske det, som var det i går. Boede du i Sønderborg dengang? Nej, jeg boede i en lille by, der hedder Bylderup-Borg. Ja. Men vi flyttede så senere til Sønderborg. Men når jeg så var på besøg i Sønderborg ved min mormor, som boede her, og som stadigvæk bor her og lever endnu, så fik jeg lov til at komme med min moster og dem der, når de skulle ud og øve med Sønderborggarden. Og der var det bare, der slog det bare klik. Altså, jeg skulle, det var også det, jeg skulle. Altså, jeg skulle spille trommer. Så jeg slog jo på alt, hvad jeg kunne finde, når jeg kom hjem. Og så på et tidspunkt, så siger den dreng har rytme i kroppen. Og så købte de sådan en tromme til mig. Og så... Jeg ville jo gerne have haft et helt trommesæt, men det fik jeg aldrig. Ikke på det tidspunkt i hvert fald. Så jeg tog sådan... Dengang der kunne man få sådan nogle iskasser. Og dem fik jeg bygget et trommesæt af. Jeg kan huske, jeg havde 2 iskasser hængende, og så den der tromme. Og så havde jeg et nodestativ, som jeg kunne bruge som en hi-hat. Og jeg havde en gammel vasthøjskur, som jeg kunne bruge som bækken. Og så stortrummen, det var så bare at jogge ned i gulvet. Og så... Så fik jeg lov at øve af mine forældre dengang, hver lørdag formiddag fra 10 til 12. Og ikke andet tidspunkt? Nej, de synes, det var lidt træls at høre på. Og så var det med ABBA-musik og Shubidua-musik inde i stuen, og hvor jeg havde fået det hele stillet op. Og ja, det gjorde jeg hvert år, eller hver weekend. Ja. Det var fantastisk.
Da du så blev lidt ældre, hvad skiftede du så over til? Blev du stadig ved med ved trommerne? Fordi er vi i dag, der spiller jo fire forskellige ting i hvert fald. Ja, altså trommerne, det var jo mit hovedinstrument dengang, og så på et tidspunkt så fik jeg en gammel guitar ved min forældre. De var på besøg hos nogle venner, som havde en gammel guitar stående, og så havde jeg sådan, jeg kunne sådan prøve mig frem med hvordan og hvorledes. Det her, det lyder rigtigt. Og sådan var det også med klaver, og hvor vi havde et gammelt stueorgel, som jeg lærte at spille på, altså af mig selv. Det eneste undervisning, jeg faktisk har fået, det er, jeg har gået på musikskolen i Sønderborg, da vi flyttede dertil, i 3-4 år. Men det var kun trommeundervisning. Så har jeg så gået til klaver i en måned eller sådan et eller andet. Men jeg synes bare, det var lidt kedeligt, fordi det der med at skulle spille efter noget og sådan noget, det var ikke lige mig. Jeg vil hellere bruge ørerne, og det vil jeg også den dag i dag. Altså, jeg kan godt stave mig frem med noget. Jeg kan fortælle dig, jeg prøvede at skulle spille trommer engang. Jeg kom aldrig længe som til et bord på skolen. Der skulle sætte en, to. Ja, lige nok. Og da jeg prøvede det fire gange, så gider jeg ikke. Nej, så var det ikke så sjovt. Nej. Det er jo ligesom dit pap på spil. Ja, lige nok. Ja. Men du fik trommer og det hele? Så. Ja, så blev jeg lidt ældre, og så fik jeg rigtig trommesæt, da vi flyttede til Sønderborg. Mm. Og så startede vi jo så. Hvor gammel var du flyttede til Sønderborg? Jamen, jeg har været omkring 9 eller sådan noget. Mm. 8-9 år eller sådan noget. Ja. Hvor boede du henne og voksede op henne? Vi boede over på den forkerte side. Vi boede over på noget, der hedder Sundkrogen over ved Alsund, over ved Alsundvej. På Jyllandssiden. Mm. Og det var selvfølgelig også derfor, jeg gik på Dybelskolen. Hvad så i skolen? Havde du så, var du så altid den, der skulle op og optræde med musik? Og ja, hvis jeg kunne komme til det. Ja. Ja. Det var bare sådan i vores klasse. Jeg gik i C-klassen dengang, og der var ikke ret mange, der interesserede sig for musik. Det gjorde det til gengæld i B-klassen, hvor jeg så blev hævet ind og skulle spille sammen med dem. Når de var rigtig super dygtige til at lave musicals. Og jeg havde en god kammerat, som gik i B-klassen, en der hed Mads Granum, som i dag også er top professionel musiker, spiller med linje 3, og han er uddannet organist i dag. Og, okay. Og ham spillede jeg sammen med. Også uden for skolen. Vi startede så sådan en børneband, for jeg havde jo det der stueovl og nogle trommesæt, og så kunne vi jo spille sammen. Og så. Hvad spillede I så dengang? Så var I så ude at spille? Eller ja, det kom vi. Masses mor, hun var lærer over på Dybelskolen, og så fik vi så lov til at øve over i musiklokalet, og så fik vi så to sanger ind med, og en bassist med, og en guitarist med, og så havde vi et kæmpe orkester på 6 mand, det var super fint. Og spillede til forårskoncerter, og vi spillede til skolekoncerter, og rundt omkring i, ja, vi spillede faktisk i min gamle hjemby en gang, kan jeg huske, i Bylderup-Borg. Mm. Og det er første gang, efter vi har spillet den koncert, der fik jeg mit aller første fanbrev, kan jeg huske. Mm. Det var lidt sjovt. Ja. Det var vel fra en pige, så? Det var fra en pige, ja. Belinda, ja, kan jeg huske. Men det kan du huske nu? Ja, det kan jeg. Ja, okay. Også fordi jeg har sendt hende en hilsen til hendes bryllup en gang. Ja. Jeg kunne huske, at det var hende. Okay. Hvis der så musikken, det var så ligesom det, du fandt ud af, du ville også, ja, efter du var færdig med skolen. Hvad valgte du så bagefter? Jamen, jeg valgte, min studievejleder dengang i folkeskolen, han spurgte så, om, Michael, hvad vil du så være, når du bliver stor? Og jeg sagde, jeg vil gerne være musiker. Ja, siger han, hvis du nu skal vælge et rigtigt arbejde, jeg vil gerne være musiker. Altså, jeg ser Kim Larsen og Sanne Salmonsen, de kunne jo godt leve af det dengang, ikke? Og det kan de stadigvæk, men, og det var sådan noget, det var det, jeg gerne ville. Det kan man jo ikke leve af. Men man må da sige, at han har heldigvis taget fejl. Jeg mødte ham så, efter jeg blev professionel, der mødte jeg ham så helt tilfældigvis op på Sønderborghus til en koncert, hvor jeg mødte ham, hvor han siger, nå Michael, hvad laver du så i dag? Jeg siger, jeg laver det, hvor du sagde, jeg aldrig nogensinde kunne komme til, og det var at blive musiker. Ja. Så det var super sjovt. Men du vil sige, at du har aldrig haft et rigtigt arbejde, som din lærer sagde? Du altså, kan jo selvfølgelig arbejde, det gør vi andre også. Jeg startede i lærer som jeg startede i kumilærer ude i Superbrugsen engang, men det var ikke noget for mig. Sprang du så fra i lærertiden? Jeg sprang fra i lærertiden, og så kom jeg med i noget, der hedder Fancy, et dansorkester. Ja, det kan jeg godt huske. Ja, og de var så en del af Top 7,
Eller det vil sige, det, jeg vil sige det sådan, jeg fik faktisk tilbuddet om at komme med. Men så fandt vi ud af, at jeg skulle ind, jeg havde ikke aftjent min værnepligt endnu. Og det var sådan, at hvis man skulle med i det der fancy og top 7, så skulle man i hvert fald binde sig for 4 år. Ja. Og det gik jo ikke, hvis jeg skulle ind og aftjene værnepligten. Og vi forsøgte at få udsættelse, men det kunne have fået 1 år gang, og det turde de ikke løbe an på. Så jeg spillede videre sammen med min kammerat Jakob i Shubiduo, som vi så havde. Hvor årstallet er vi så langt, da vi fremme det her? Så? Jamen, vi er omkring de der 18-19 år. Mm. Altså, vi havde spillet sammen, siden vi var 15-16, Jakob og jeg. Mm. Men så dannede vi så det der Shubiduo, fordi vi kunne, altså der var andre duer rundt omkring i byen, som tjente penge på at tage ud og spille til privatfest. Ja, ja. Og tænkte, det ville vi da også. Mm. Og det gjorde vi så vi fortsatte, Jakob og jeg, med at spille faktisk indtil 1997. Var det inspireret af Shubidua, eller hvor kom navnet fra? Nej, det var vi spillede rundt omkring i byen her. Og specielt på en café herovre i hernede i Lille Rådhusgade, gaden, ja. I Lille Rådhusgade, ja, som hed Café Smøgen. Ja. Og på et tidspunkt... Var det Stor Rådhusgade? Ja, okay. Man kunne gå igennem. Ja, du kunne gå igennem det. Ja, lige nøjagtigt. Ja, det er det, der er så rigtigt. Der er sådan nogle, i dag der er det lukket af, ja, fuldstændig bagved. Ja, lige nøjagtigt. Som jeg sikkert nok kan se. Og, så. Og der spillede vi inden hver torsdag, fredag, lørdag, men vi skulle have et navn. Og så Jakob, han nævnte bare, hvad med Shubiduo? Så siger jeg, okay. Men det var ikke, fordi vi spillede kun Shubidua-musik, jo. Altså, vi spillede måske en 3-4 nummer med dem. En duo, det er jo så men også to mand. Men en duo, det er jo to mand, ikke også? Så. Det var da genialt navn, for jeg kan godt huske det. Ja. Vi spillede rigtig meget. Vi havde en aftale med Poul Henning, som ham, der havde det. At vi kunne bare lade skide stå dernede, og så spille torsdag, fredag og lørdag. Mm. Og jeg kan huske, vi fik 7.000 kroner i ugen for at spille dernede. Det var ikke ret mange penge. Nej. Og så kunne vi altså også selv betale vores barregning dernede. Nå, det var det jo lige op så. Nej, altså, jeg kan huske, den ene gang, så kom Poul Henning hen og siger, nå, skal vi afregne? Ja, siger, det vil vi gerne. Ja, siger han, Michael, du skal altså af med 700 kroner. Okay, så det har været en god weekend. Den ja, ja, ja. Men udover det, så har du spillet også andre steder. Du har fortalt nogen på et tidspunkt, at du gik over på Sams Bar for at tjene lidt penge, eller, ja, altså, eller bare for sjov? Nej, vi tjente ikke rigtig penge derovre. Vi gjorde det, at det var faktisk inden vi begyndte at spille på Smøgen, der tog vi meget i byen på Sams Bar, hvor de havde karaoke. Og der var det jo sådan, at hvis vi ikke var oppe og synge en sang, så fik vi en øl af ham, der havde stedet. Ernst, ja. Og der kunne vi jo... Der kunne vi jo hurtigt skaffe os en billig brændert ved at bare gå op og synge et par numre i løbet af sådan en aften. Det var jo. Og folk, de var glade, og vi sang en masse Beatles numre, og folk, de synes åbenbart, at vi var gode, og det var super fint. Og så tog I så på vej ned af også Kittetotal? Ja, selvfølgelig. Altså, vi var jo... Det var, jeg tror ikke Popcrawl, det var opfundet på det tidspunkt, men vi var der på... altså, det var jo Kittetotal og Sams Bar og Smøgen, vi gik på dengang. Ja, for vi så, vi alligevel ude og kigge en tur over på den der. Ja. Og vi kan jo godt se her på, at det ligner ikke helt... Nej, det er ikke helt som dengang. Nej. Men minderne, de er jo der stadigvæk. Ja, for den, vi har mange minder derfra. Det har været super hyggeligt. Hvad så? Så gik du videre med Shubiduo, og så samtidig startede du vel også på det tidspunkt med Top 7, eller var det senere? Jamen altså, der skete jo så det, at så i 97, der fik jeg så en opringning fra en god ven, der hed Bjarne, som spillede i det der fancy, som jeg tidligere var blevet spurgt, om jeg ville være med i. Og at nu var der altså tid, og min værnepligt, den var overstået. Jeg havde været i Søværnens Tambokorps og spillede derinde og aftjente min værnepligt på den måde, så igen spillede jeg musik i stedet for at ligge og lege røver og soldater. Og så fik jeg den opringning, og så siger de, selvfølgelig er jeg klar. Altså, jeg ville jo gerne... Det var jo, der fik man jo fast løn hver måned. Det var ikke usikkert, som det er at være altså normal duomusiker, festmusiker. Det kan jo være, at nogle måneder er der ikke noget... Jamen, hvordan klarte den det? Altså, hvor mange var I på det tidspunkt? Jamen, vi var 4 mand i Fancy, som havde et APS-selskab, hvor man så købte en andel. Ja.
Og så fik man fast løn hver måned. Det var med revisor, det var det hele, det var bare... Ja, så havde I hver eneste weekend booket, så... Ja, der var hver eneste weekend, der var booket. Vi havde, jeg tror, vi havde 2 eller 3 weekender i løbet af et år, som... Og det kunne man godt leve af. Du havde ikke nogen jobs ved siden af? Jeg havde ingen job ved siden af. Nej. Og det har du ikke haft siden, eller? Nej. Du har ikke prøvet at arbejde, så? Jo. Altså, jeg har været, ikke siden lærepladsen, jeg har været pædagogmedhjælper i en børnehave i Sønderborg en gang på Kærvejen. Ja. Kærvejens børnehave, og det var super, super sjovt. Ja. Fantastisk. Og jeg snakker stadigvæk med mange af børnene fra dengang, som kan huske mig. Og forældrene også, for den sags skyld. Hvor længe var du det så? Jamen, jeg var der i 1½ år. Nå, okay. Ja. Men spillede samtidig med? Ja, så spillede jeg så samtidig med. Og til sidst, så gik det heller ikke. Altså, jeg var der, inden jeg kom med i Fancy og Top 7. Okay, og så blev det for meget. Hvis vi nu lige kravler lidt længere frem til i dag, eller ikke til i dag, men i hvert fald frem til, hvor du begyndte at spille rigtigt, og du blev voksen, og det, så fortalte du også en sjov historie omkring Shubidua, hvor I havde en lille bus, og de havde en stor bus, eller hvad omvendt. Kan du fortælle lidt om den? Jamen det var Jakob og jeg med Shubidua, vi skulle spille over på Døllefjellet Musemarked, hvor vi var taget over om torsdagen, vi skulle spille der fredag, lørdag og søndag, så var vi taget over torsdag, og så kommer vi i vores, vi har sådan en 12 meter lang bus, hvor der står Shubidua hen ad siden, og så får vi den parkeret, og lige det, hvor vi hopper ud, der kommer Shubidua så gående imod os, og de holder så i en lille bitte minibus foran os, og de er lige blevet færdige med deres koncert, de havde spillet der, og så stopper Bundesen op, så siger han, hvad fanden, Shubidua, det har jeg aldrig hørt om, det lyder meget skægt. Og så gik de, og de sagde ingenting. Ja. Så vi har aldrig hørt noget for det. Nej. Er det lov for tæt på Shubidua? Nej. For det første, man hørte, tænkte man, så er det Shubidua. Ja, lige nøjagtigt. Men du spiller jo faktisk ikke rigtig mange Shubidua-numre, vel? Nej, vi spiller en 3-4 nummer med Shubidua. Det er det. Altså, så vi blev hyret en gang, hvor de troede, at det var Shubidua-kopi. Nå. Og der måtte vi så virkelig gå i arbejdslejr og sige, prøv at høre, okay, vi kan spille et sæt med Shubidua, men ellers så bliver det altså en blandet landhandel, som det er i dag. Og det var de så med på. Ja. Det Shubidua-nummer, som du så bedst kan lide, hvad er det for et? Altså mit, jeg kan bedst lide... Som du også kan spille på en guitar. Som jeg også kan spille og huske teksten på. Ja, jeg bare lige udpluk tænkte på, sådan, fordi jeg hører den stemme, den del af den stemme, du har, det også. Jeg kan godt lide, altså Margarine, det er jo et fantastisk nummer, og det er et nummer, som alle folk kan synge med på, og det er virkelig festligt, når man er ude at spille, og lige at få dem til at råbe det der, whisky, det synes jeg er rigtig sjovt. Ja, helt studiet er det sgu kun mig, så det er, jeg skal prøve at råbe whisky, men kan du prøve at give et lille, ja, det kan jeg. Synes jeg lige. Du var sikkert længe inden den gamle margarine er død. Margarine bor alene, han er aldrig gift for en kone er for dyr i drift. Og resten af os er kast, slet ikke læst, og den der skræbe mand frygtelig skrift. Gamle margarine har en hjemme brænderi, han brænder selv sin whisky. Tolv og siger margarine ikke må, men det vil margarine skulle ske på. Stække piv, kommer slangen ind til livs. Over i Lundnes, den er helt forgiven. Når den gamle margarine spiller den fra en borg i en pis. Flot. Det lyder rigtig godt. Det var næsten som Bundelsen igen, sin velmarksdag. Ja. Det er jo desværre slut jo. Ja, det må man sige. Så kan I jo overtage lidt det, men du spiller jo meget det eller da vi kan gå tilbage igen lige, da du så skifter fra Fancy, eller i Danne Top 7, eller hvordan foregår det? Altså Fancy har jo altid været en del af Top 7. Mm. Fancy var jo 4 musikere, ja. Firemands danseorkester, som slog sig sammen med en anden duo, altså en duo, der hed Jojo. Ja, det kan jeg huske, ja. Og Jojo brugte en gang imellem en saxofonist, en der hed Kai Riedel. Ja, han er med stadigvæk. Ja, han er stadigvæk med, ja. Han bliver 70 år næste år, så okay. Det er godt kæmpet. Så vi har
altså i og med at jeg kom med i Fancy dengang, så har vi jo altid været en del af, Top 7 og har været med til at starte, og, i Top 7 har vi faktisk 25 års jubilæum i år. Så det er jo lidt, man kan sige, jeg har været med siden 97, så jeg har ikke været med hele vejen, men, et godt stykke her og vejen i hvert fald. Jeg har været med i, 20 år, her den 13. juni i år. Men det laver jo et eller andet event og, jeres jubilæum. Ja, altså vi har valgt at lave i samarbejde med, hvad hedder det, Penny Lane i Sønderborg, der har vi valgt at lave en bierfest. Ja. Som vi, spiller jo rigtig mange bierfester i løbet af sådan et år. Mm. Vi har cirka omkring 45-50 stykker, hvor vi tager rundt i hele landet og, afvikler bierfester. Og det er sådan en arrangement, det har jeg læst mig lidt frem til. Det er noget, I har nogen, der arrangerer det fast, eller hvordan? Ja, altså vi gør det på den måde, at vi har jo vi har skaffet os nogle samarbejdspartnere, som Fuglsang og, noget, der hedder GAG, som har sådan en udsmykning, eller hvad hedder det, udklædningsfirma. Og så har vi, så arbejder vi sammen med noget, der hedder Party Production, som tager ud og pynter de forskellige idrætshaller, hvor vi spiller. Det vil sige, at det er ens opsætning alle steder, ja, vi kommer? Så. Alle haller, hvor vi kommer i, de er blå og hvide pyntet, så vi kan... jeg troede engang, at folk de tog gas på os, og de siger, at vi ved ikke, hvor vi er hen i dag, men, det er altså rigtigt... Det er tit og ofte, hvor vi tænker, hvor pokker er vi henne. Altså. Hvor mange spillede jeg dem på et år? Jamen, cirka 45-50. Det er helt vildt. Ja, det er helt vildt. Men det er hele året rundt, eller er det så rundt til oktober? Nej, vi starter anden weekend i januar. Der kører vi bierfester, og så hele januar, februar og, marts måned. Og så slutter vi midt juni. Det plejer at være i oktober, de har det i München, ja, i hvert fald. Lige nøjagtigt. Men I har lavet en anden tradition her, ja, i Sønderborg. Ja, altså vi kalder det ikke oktoberfest, vi kalder det for en bierfest. Ja. Fordi så kan vi køre hele året. Ja. Det var meget smart. Ja, godt. Men hvad hedder det med Top 7, det, for at lige komme tilbage igen. Det var så det, du spiller meget tid nu. Ja, jeg spiller rigtig meget og, der. Og hvor spiller I henne? Jamen det hele landet. Vi spiller lige fra Bylderup-Borg helt nede sydpå og, og så til Thyborøn. Ja. Altså det er jo... Det er så sjovest at spille hernede, kan man sige, fordi de forstår lidt bedre tysk hernede, end de gør op i Thyborøn. Og det foregår på den måde, at vi spiller 3 timer tysk musik, hvor vi, der bliver kun snakket tysk til folk. Ja. Og så skifter vi så over i normal dansemusik efter de 3 timer. Ja. Så du kan godt se, når vi spiller Sjælland for eksempel og snakker tysk, dem de fatter jo ikke en bjælle, altså tysk. Og der må man sige... Fyn, de er rigtig gode til det, ja. Og jeg ved ikke hvorfor, men det er noget specielt at spille på Fyn. Men du siger, alt det der, du har lavet med Top 7 og med cykeluger, det fylder du fuldstændig en weekend ud med, og, ja. Og er der nogle dagligdags også, eller holder du bare fri til daglig, eller hvad? Går altså, du for tiden til at gå med? Altså lige nu, der arbejder jeg rigtig meget på at få en hel plade færdig solo. Mm. Og ellers så, jeg har spillet, altså vi har lavet sådan en lille bamse kopiorkester. Ved siden af de to andre? Ved siden af de to andre, ja. Okay. Og det er ikke noget, vi er ikke tit, ret tit ude at spille med det, men, og vi ville jo gerne have spillet mere, men vi kan bare ikke få tid til det. Nej. Og jeg elsker bamse. Altså. Ja, hvad er det for nummer, det er, du er mest vild med? Rebemusvej eller sådan noget? Nej, det er faktisk, jeg kan bedst lide den der endnu en gang. Nå, okay. Det er fantastisk. Altså, den er vel mere tekst i, som de andre, det er vel... Jo, det er det. De andre, de er hurtige og, ja, det er det. Og fyre af. Ja, det er det, ja. Selvfølgelig. Men... Udover det, siger du det, spiller I så kun bamse? Det, der spiller vi kun bamse. Okay. Vi har lavet sådan to sæt, hvor vi kun spiller bamsemusik. Ja. Vi spiller blandt andet til Bossager Festival heroppe i Sønderborg, hvor vi er ude og optræde med dem. Altså, det er den der, de har her i Sønderborg, ja. Var I der sidste år også, eller? Ja, vi var der sidste år. Okay. Og så hedder vi... Festival i Syd, den? Ja, det er Festival i Syd, ja. Lige nøjagtigt, ja. Og der var vi, den dækkede vi sidste år. Jeg kan bare ikke huske, hvad det så. Nå. Det kan nok være, at jeg går ud på det tidspunkt. Det kan godt ske. Så det, men vi skal jo ikke kun snakke om det der. Vi skal også lige snakke lidt om den her flot pris, du har fået. Ja. Så, Danstopprisen og hele det show. Ja. Hvordan foregår det? Ja, altså, det er jo et kæmpe, kæmpe setup op i boksen op i Herning. Og den måde, jeg skulle være med på, det var,
det var i den der afdeling, der hed mig og min mentor. Første afdeling af selve Danstopprisen, det var, der var vi fire solister, som var bag og blevet værvet af en etableret kunstner. Og i mit tilfælde var det så Johnny Hansen fra Candice. Og de havde fået besked på, at de skulle komme med, stille med et eller andet talent. Og Johnny han mente, at det var mig. Og han sendte en sms til mig her den lige inden jul, om jeg, det var noget for mig at være med i det. Så tænkte jeg, jamen selvfølgelig. Men hvordan finder han frem til dig? Jamen jeg har jo spillet sammen med Shubiduo til Johnnys 50-års fødselsdag, og til hans søsters fødselsdag, og hans tidligere kones fødselsdag. Og vi har mødtes ude på festivaler og markedsfester og sådan noget. Og ikke for tilbudt et job ved ham så? Nej, det har jeg så ikke. Dog ikke? Nej, de klarer det fint. Ja, okay. Og der har han så hørt os, og så har han åbenbart menet, at jeg kunne et eller andet. Og så sender han så den sms, og jeg takker ja tak. Og så hører jeg ikke sådan rigtig noget. Og problemet er, at jeg skal ud og spille med Top 7 den dag, hvor det skal afvikles i boksen. Så jeg får lidt travlt, men vi får så snakket sammen her i løbet af februar måned, og finder ud af, at vi faktisk skal lave et nummer selv. Det må ikke bare være et tidligere lavet nummer, det skal være en original sang, og så får vi lige pludselig travlt. Fordi Johnny han har vinterferie, han er på skiferie, og der skal skrives numre, og jeg havde selvfølgelig nogle numre liggende derhjemme, som jeg havde gået og lavet lidt på, fordi det sjove var, at jeg havde faktisk snakket med Jakob, som spillede i Shubidu med, at om ikke vi skulle prøve at lave noget danstop. Altså en danstop-plade. Og det var inden Johnny havde skrevet det der til mig. Ja. Så det var sådan lidt pudsigt. Så jeg var begyndt at lave nogle numre derhjemme, og dem havde jeg så sendt til Johnny, og han mente så, at det skulle være lidt mere moderne danstop. Og det blev det så. Altså vi fik det produceret ved Søren Bundgaard ned i Italien. Hvorfor Italien er det? Jamen, kan man ikke lige så godt lave det i studiet? Ja, men jeg lavede demoen derhjemme i mit eget studie, ja. og så sendte vi det ned og blev færdigproduceret ned ved Søren i Italien. Han bor dernede. Kan man sådan en ferie dernede en uges tid, eller hvordan foregår det? Nej, desværre ikke. Ja. Han sagde, at jeg måtte gerne komme forbi, men det var hurtigere for ham bare lige selv at hurtigt lave det. Ja. Så flyver I der ned og laver nummeret hjemme i dagen efter, eller hvordan? Nej, jeg sendte faktisk bare filerne, hvad jeg havde lavet. Det har jeg sendt til ham via internet. Det er så smart i dag, så man behøver ikke at sende det med. Ja, det er jo gældig. Ja. Det kommer ikke over en tur. Ja. Nej, det er jo lidt det. Ja. Så kom nummeret. Så blev nummeret færdigt. Hvad hedder det så? Det hedder, jeg giver alt, hvad jeg har. Ja. Og hvad handler det om? Jamen, det handler om at være god ved hinanden, og kærlighed, og det er Lonnie Devanchier, der har skrevet teksten til det. Mm. Det er jeg er simpelthen skovl til at skrive tekster. Så. Ja. Jamen, jeg tror, det var noget, det du er i gang med nu. Ja, altså, jeg har lavet en aftale med Lonnie, at jeg laver melodier, og så sender jeg dem ned til hende, så skal hun nok lave tekster til dem. Okay, det er den måde, I deler det. Ja. Ja. Og jeg har aftalt med Johnny også, at fremover skal vi prøve at lave nogle numre sammen. Som man siger, det kan være, at vi kan bruge noget i Candice, og det kan være, at du kan bruge noget solo. Så lad os sætte os sammen og mødes, og det skal vi nu have inden for kort fremtid. Hvordan er det at arbejde med Johnny Hansen fra Candice? Jamen, det er super fint. Han er super dygtig og meget perfektionistisk og sådan noget. Og man må sige, at når man har en aftale med Johnny om, at vi skulle i aftenshowet på DR på et tidspunkt, og så tager man ikke kun til København for at gå på aftenshowet, nej, så har vi lige nogle interviews med Ritzaus og Ekstrabladet og BT og alle, det gør vi på samme tid, så det er ikke kun... Det arrangerer han så? Ja, det gør han, og han har virkelig nogle gode kontakter, og, så super fedt at arbejde sammen med. Ja. Og altså, Johnny han startede med, han sendte en lydfil til mig, hvor det var ham, der sad og spillede guitar og nynte noget af melodien, og så siger han, hvad siger du til det? Mm. Og så begyndte jeg at producere lidt på det derhjemme og sendte det til ham, og siger han, det er lige den der, siger han. Og det var sådan et nummer, det blev til. Ja. Da I så kom til den der bygning, du havde jo været ude og spille først, eller først var du til nogle prøver, ikke også? Og så? Altså, det startede jo lørdag med, at jeg skulle være oppe i boksen. Jeg havde en prøve kl. 11. Mm. Lørdag formiddag,
til 11:30, hvor man så lige kunne få lov at prøve at synge sit nummer og få lavet monitor og sådan nogle ting og sager. Og så skulle jeg så videre ud at spille med Top 7. Vi skulle spille klokken 13 i ned ved Vejle i Gravslund. Og vi skulle så spille til klokken 20, og der skulle showet jo starte op i boksen. Men jeg havde så fået lov af de andre at gå 2 timer før. Så jeg gik 10 minutter over 6, og vi var så i boksen klokken 7. Og så skulle der lige nå at klædes om, hvor man skulle sminkes, og så havde jeg et så skulle man på det der røde løber og have taget billeder af hele pressen og ting og sager, så jeg havde lidt travlt. Og et interview 7:45 med TV Østjylland. Ja, for hvor det blev jo ikke sendt på landsdækkende TV på en gang, altså det gjorde det så indirekte, fordi det var noget med var det ikke? Ja, det var alle, det var regionalstationerne, ja. Altså TV2 regionalerne der sendte det hele. Hvem var arrangør af den der landstop? Jamen det er alle medier der står for det, familiejournalen. Okay. Og så ja, så var det så TV2 Østjylland der filmede og producerede det og sendte ud til alle de lokale. Derfor kunne man også se det på TV Syd. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Kan man se det endnu på TV Syd, hvis folk vil inden se det? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg du tror, at jeg har en link liggende på min Facebook-side et eller andet sted, hvor man kan se det hele. Men selve showet, det startede så... Det startede så kl. 20, ja. Og jeg var så nummer 2 af de der deltagere, som skulle på, så jeg var på allerede 20 minutter over 8. Ja. Og var lige, du ved, jeg skal lige lande, jeg har lige stået og spillet 5 timer nede ved Vejle. Så det var sådan lidt stressende, det hele. Her i sådan en rød løber, hvor man skulle sige goddag? Ja, også, lige nok. Ja. Vi skulle op og have taget billeder. Og interview senere, kunne jeg forstå. Ja. Ja, der var et interview med TV Østjylland. Ja. Så der var meget... Det var en rigtig travl dag. Og så ind og skulle nå at nyde det der. Det var jo, der var stopfyldt i boksen. Der var jo næsten 7.000 mennesker. Hvem spillede du over? Altså, du var der efter 20 minutter. Ja. Hvem startede showet det så? Jamen, det gjorde en af de andre. Vi var jo 4, der skulle konkurrere, og hun fik en, der hed... jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det hedder. Nej, det var lige meget. Ja, men jeg var i hvert fald den anden deltager. Mm. Og de gør det sådan, at de 4 deltagere, de starter første del af showet, første halvdel af showet, og så kunne publikum så stemme i pausen, og seerne kunne stemme på den, de synes, der var bedst af de 4. Ja. Og vi spillede, eller jeg sang nummer, og det var Ole Kibsgaard fra Subidua, det var hans orkester, der spillede til. Og det var jo en kæmpe oplevelse at stå derinde. Altså, ja, det må det være. Det var, jeg får helt kuldegysning, når jeg tænker på det nu her. En kæmpe scene, og være vant til at stå og gemme sig bag ved en guitar, eller en bas, eller et keyboard. Ja. Og så skulle stå der med en mikrofon helt selv, det var jo fuldstændig nyt for mig. Havde du så fået noget, skulle du så bevæge dig rundt, eller skulle du bare stå stille? Ja, der var en koreograf der om formiddagen, som lige viste mig og siger, at det er en rigtig god idé, hvis du går derover, og så går du tilbage, og så går du derover, og så går du ud. Der var sådan en lang catwalk og sådan noget. Og hvis du så bare gik gas, ja, så jeg aner ikke, hvordan man skal gøre med hænder og ting, og sager. Og så det viste han mig lige i anden omgang, og så, det var så det, jeg skulle tænke over. Og så tog jeg så ud at spille der. Så jeg nåede faktisk heller ikke med til generalprøven. Nå. Jeg var slet ikke med på hele shows generalprøve. Det var sådan lige at tage den fra hoften af. Det kunne de godt acceptere, at du ikke kom. Jamen, det blev de nødt til, for det havde jeg sagt inden tiden, at jeg skulle ud at spille, så jeg kommer først lige inden showet der starter, og det havde de så accepteret. Ja. Så. Fik I noget at vide, hvor mange stemmer I fik i forhold til de andre? Sådan noget? Eller var det stort, du vandt, eller var det sådan? Jeg har fået at vide, at det var, jeg har fået markant flere stemmer end de fleste. Okay. Eller end de andre. Ja, nummer 2. Så det er jeg er super glad for. Ja. Hvis du tænker tilbage på din karriere nu her som musiker, det, hvad er det, du så tænker bedst på? Altså, jeg ved godt, du har mange år endnu i dag. Mm. Du er jo kun 42 end, så vil du ikke? Jo. Ja. Og så... tænke på fremad, hvad kunne du tænke dig? Er det stadigvæk Top 7, eller er det mere at gå i en anden retning fremadrettet med nogle numre, som du siger, at skrive? Eller altså, jeg vil lave melodierne, og så få en til at skrive dem? Ja, jeg vil gerne prøve at fortsætte med at skrive numre selv, og få det udgivet, og komme ud og optræde med dem. Mm.
Men som solo, eller i en duo? Eller ja, i... nej, gerne med orkester. Ja. Top 7 er selvfølgelig et stort orkester med to trommeslager. Det, det er der ikke sådan helt brug for endnu. Men altså, jeg kan ikke slippe Top 7, fordi som sagt, jeg har også regninger, der skal betales derhjemme, og man bliver altså ikke millionær af at have fået udgivet en single eller en plade. Overhovedet slet ikke. Ved Top 7, hvilket nummer er det, I spiller oftest? Eller hvad er det, du mest spurgt om, at spille, som du bedst kan lide? Det er måske ikke den samme. Nej, som, det er som så ikke helt min sang endnu. Nå, okay. Men altså... Det er måske om forskellige, eller? Jamen, det er lidt forskelligt, men altså... En god, som hitter rigtig meget nu her, og har gjort det hele sidste år også, det er jo stadigvæk Volbeats for evigt, jo ikke også? Altså, ja. Den er tosset populær. Ja. Hvem synger i orkester eller noget? Gør du det, eller? Ja, altså, nu er det ikke mig, der synger Volbeat, men vi skiftes jo til at synge. Ja. Altså, men jeg synger en stor del af numrene. Ja. Jeg ved, hvad en af dem, du er rimelig god til også, det er Kim Larsen-nummer. Ja. Jamen, jeg har hørt nogle stykker af ja. Der lever du da fuldstændig ind i rollen og ændrer stemme. Og, ja, lige nøjagtigt. Hvordan kan man bare gøre det sådan ved at trykke på en knap og sige, nu laver en anden stemme? Det er i hvert fald det, jeg gør. Ja. Der er mange, vi bliver tilspurgt om vi har sådan en maskine til at lave stemmerne om. Ja. Og det har jeg ikke. Nej. Jeg ved ikke... Jeg sætter mig bare. Jeg prøver at leve mig ind i den rolle, som det er et eller andet sted. Ja. Det er jo et stort skuespil det hele. Altså så klæder man sig ud og prøver på at ligne Kim Larsen, og man klæder sig ud og prøver at ligne Bamse. Og ja. Det er sådan det er lidt sjovt. Og så prøver jeg på at ændre stemmen så meget som muligt og komme så tæt på ham som muligt. Så nu skal jeg give et nummer med Kim Larsen her. Du ikke kan du så uden at ændre stemmen og uden at stille på alt muligt sådan cirka lys alligevel? Ja, Kim Larsen. Jeg kan vi prøve en gang? Ja. Ja, ja. Så må du jo tage det, du synes, det er bedst og nemmest at gøre. Ja. Det er jo nok sværere, nogle af dem i forhold til andre. Hvad er det så for et af dem, som du selv synes, det er, du brænder for? Jamen altså et nummer, som altid virker, når vi er ude at spille. Vi plejer jo som regel, når vi slår over fra tysk musik til normal dansk musik, så plejer vi at starte med vores Kim Larsen show. Vi spiller fire numre. Ja. Og der plejer vi at spille, Hawaii. Ja, det er jo en klassiker, ja. Kan man sige. Mm. Og man kan få folk til at synge med på det, ikke? Jeg kan da godt lige prøve at se. Ja, det er så meget muligt. Nu mangler vi selvfølgelig lige en bajer og en cigaret, men, ja. Men det går nok. Ja. Jeg bor til leje på Hawaii. I restaurant, den gyldne reje. Min kone vil så gerne eje en strandpromenade på Hawaii. Så vi beder bare guderne om godt vejr. Med forlov for sultanen vil de danse lidt for mig. For jeg vil, ja, der vil så gerne. Og i den dur og så videre, ja, og så meget. Ja. Men det har været fantastisk at høre dig både spille og fortælle lidt om din ungdom og din nutid og din fremtid. Og det. Ja. Men hvis du på et tidspunkt skulle miste lidt af stemmen, kan du så nøjes med bare at spille? For du kan jo spille mere, nu har vi jo mest snakket om guitar og trommer. Men hvad spiller du mest på i dag? Altså jeg spiller mest keyboard i dag. Ja. Keyboard og bas, og så spiller jeg lidt trommer, når der mangler hist og pist, og hvis der er nogen, der ringer, så kan jeg også godt spille trommer. Altså, Det er et multiorkester, det er jo. Ja, ja. Enmands multiorkester. Ja, det er jo det. Ja. Det er en skam, jeg kun har to af. Ja, det er det. Jamen, jeg ved ikke, om du vil slutte af med et eller andet til sidst, til et eller andet, eller lyst til at sige tak til nogen? Ja, jeg vil gerne sige tusind tak til alle dem, der stemte på mig i boksen dengang, her i... Og tusind tak for alle stemmerne, og for de pæne ord, jeg har fået med på vejen i forbindelse med udgivelsen af den single, som det blev til. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Tak skal du have. Selv tak, at du havde tid til at besøge det lille lokale tv. Ja, det er så hyggeligt. Godt.